Primo Vitamino er til dig, som gerne vil lave dine helt egne spirer, nemt og enkelt. Med Primo Vitamino spireboks kan du spire mange forskellige sorter, fra frø til færdige spirer. Eksempelvis karse, ærter og solsikkefrø. Naturligvis er frøene fra Nelson Garden økologiske, helt uden kunstgødning og bekæmpelsesmidler. Spireboksen består af 2 dele, en bund og et spirenet. Hæld ca. 2 spiseskeer frø i bunden. Sæt låget på nettet og skyld frøene nøje med vand. Sig vandet forsigtigt gennem nettet. Stil frøene i blød over natten. Hæld vandet fra og fordel frøene jævnt ud over nettet. Hæld lidt vand i bunden, ca. 1 cm, og spray frøene med vand 2-3 gange per dag. Skift også vandet i bunden. Placer din spireboks lyst og varmt. Når rødderne er udviklede, behøver du ikke spraye længere. Det er nok at skifte vandet ud i bunden 1 gang om dagen. Allerede efter 5-6 dage er spirerne færdige. Klip spirerne efterhånden, som du skal bruge dem, for eksempel i salater og madretter, eller som her på et stykke brød. Nelson Garden håber, du kommer til at nyde naturens fantastiske mangfoldighed.